Altså. Men Mick, du skal have tusind tak, fordi du er medvirket her i mit program. Velkommen. Det var hyggeligt at komme forbi, Jørgen. Det er altid en fornøjelse. Ja, og det er jo ved at være lang tid siden, kan man roligt sige. Ikke? Også 4 år, det er lang tid. Ja. Men heldigvis har der lige... Jamen, jeg har også savnet dig. Ja, ja, men i lige måde, ikke også? Heldigvis har der lige stødt på dig en enkelt gang undervejs. Jo. Ja, du var parkeringsvagt til en eller anden festival, jeg spillede. Ja. Nej, men ved du hvad? Ha' det godt, og held og lykke med musikbranchen fremover og yes. Alt dit underholdning. Så. Tak skal du have. Og til jer ser, I ved udmærket godt, at jeg er på jeres skærm i næste uge igen, samme tid, samme sted. Og pas nu rigtig godt på hinanden derude. Og husk på, man kan, hvad man vil, hvis man bare tror nok på det og konceptet. Vi ses. Ciao. Ja, men Mick, det gik jo fint. Ja, det synes jeg. Nu tænker jeg lidt på, at nu er jeg i showbiz, og jeg kender jo lidt til det der branding der. Ikke også? Altså, det er vigtigt, at man brander sig og skiller sig ud. Hvis du nu fik sådan en helt lyserød trøje på. Så jeg bare lignede en stor pik. Det vil passe godt til mit navn. I hvert fald en lyserød trøje, ikke også? Og så måske en lyserød kasket. Ja. Og så måske noget overskæg, der også er lyserødt. Ikke også? Og så nogle lyserøde sko. Ja. Det kan du godt se. Det har du alligevel ikke prøvet før, og det er jo alligevel noget, folk de lægger mærke til. Det synes jeg altså, du skal prøve. Ja. Det vil jeg godt en branding. En fræk tanke, synes jeg. Vi skåler på det. Skål.